Yes. Det er min første guitar, som jeg fik, da jeg var 8 år. Det er længe siden. Og nu vil Jan gerne lære at spille. Eller Jan. Og han kan få lov at låne den her til at starte med. Og en af de første sange, jeg lærte, det var den her. En vej går ind i himlen, hvor jeg bor. Imellem hvide skyer og grønne marker. Ved vejen står en lille hest, der sparker. Spiser græs og vokser og bliver stor. Ved aften bliver den hentet af en dreng, som klapper den på mulen, mens han snakker. Så går de sammen mellem lave bakker, og åen nynner sammen. Vi ses i musikskolen om lørdagen. Hej hej.